Se, nu stiger solen af havets skød. Luft og bølge blusser. I brand, i glød. Hvilken salig jubel. Skønt alt er tyst, mens lyset lander på verdens kyst. Jeg vil ånde luften i fulde drag. Synge Guds sang for den lyse dag. Takke ham, at morgen mig end er sød. At mig dagen fryder, trods synd og død. Takke ham, som gav mig, når sol står op, selv at følge morgen i sjæl og krop. At al mørkhed svinder, og sjæle ved. Blot jeg trygt vil sige, din vilje ske. På, at jeg tør favne dig, skære dag. Kald dig ved navne min sjæls behag. Alle gode navne, som bedst jeg ved. Mor, søster, ældste, min kærlighed. Lysvæld bag ved lysvæld i himlen ind. Det, hvorfra den kommer nu, morgens vind. Ret som om det åndede af lyset ud. Åh, du milde far, min skaber, Gud. Lad mig nu kun drage af natmørkt hav. Lad mig i kun stævne imod min grav. Livets Gud mig skærmer, jeg hans barn. Ud hans hånd mig river af dødens garn. Se, der stiger solen af hav på ny. Alle dødens skygger for evigt fly. Åh, for sejrs jubel, for salig lyst. Lyset stander stille på livets kyst.